Det er så første gang, valpen er kommet ud i haven. Ja, hej Tjeffe. Og Tjeffe, han var den første. Og så var Lykke, hun var nummer to. Og så var det Manse, der var ude. Og så kom Limpopo. Og til sidst, derovre, der kom Tutu. Det er så Lykke og Tøffe, der slås. Og vi har hegnet haven, lidt af haven ind. Sådan så det ikke er så voldsomt lige her. Jeg holder styr på dem. Og lige nu, der er Belakke Sørme kommet på den anden side. Ja, og Kiwi, hun er, eller Vitja, hun er herinde. Og så... Kom op. Så har vi indgangen der. Jamen altså, det tog lige et halvt minut, så føler de sig alle sammen hjemme herude. Der er nogen, der godt kan lide salat. Det er de tre piger, der er lige her. Og så kommer Tøffe der. Men så har vi der. Tak, Vitje. Hej, Pupsi. Hej, Pupsi. Ja. Prøv lige at se. Vi har taget den brændenælde væk, inden hun rammer den med næsen. Ja, lige nøjagtigt den. Brændte den dig? Ja. Der er også en bagved dig. Kan hun ikke bare komme herind? Kan du ikke bare løfte hende over? Gå ned til far. Små hunde. Det hedder puppy. Vælte hun ham kul. Hvad lille dame.
Leica. Rolig. Ej, Kiwi. Slut. Nu skal jeg komme og finde dem. De ligger lige derovre på skorregionen.